Hej, mit navn er Jeppe, og det her er det med Mark og William. Hej. Og jeg skal fortælle jer, eller vi skal fortælle jer, og selvfølgelig vise jer lidt om mordet i Finderup Gade. Den 22. november 1286 søgte Erik Klipping og nogle mænd ly for natten i en lade i Finderup. Men hvad de ikke vidste var, at 9 maskerede mænd, anført af Marsk Stig og ridder Peder Porse og grev Jakob af Halland. De maskerede mænd dræbte Klipping med 56 knivstik. Hans mænd blev også dræbt på en lige så grufuld måde som deres leder. Jeg går lige ud. Jeg synes, jeg hørte noget. Jeg går lige ud og tjekker. Jeg er tilbage lige om det. Jeg slipper dem lige med, så det er rigtig godt der. Kommer du ikke snart igen? Nå, det er meget, jeg kommer ud og kigger nu. Hvor er du hen? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 52, 53, 55, 56. Og nu kan jeg lige se lidt ekstra om, hvordan det var, at Erik Klippings far døde. Mit navn er Abbe Arnfast. Giv den her til vores spion på slottet. Og sørg for, at kongen bor. Til kongen. Lige ved at trænge til. Og eller lige se det. Nej, men hvad er det? Hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Det er jo en billig kop. Nej, det er ikke. Nu er det noget. Det var dejligt. Det er lidt skud. Lad mig tage det her spil i sengen.
Du skal sige til nogle af dine vagter, ikke? At de skal tage ham der Ole fra klassen. Ole, det er sådan, jeg græder, når jeg tæver mig. Så der er med at vokse mig, far. Så var jeg bare selv i kongen, altså.